Være eller ikke være, det er spørgsmålet. At være eller ikke være fri som en fugl. At være eller ikke være skinnende som en sol. At være eller ikke være forelsket. Det er ikke være set på den. Ej, Lærke! Du har været sådan hele morgenen. Du er totalt hyper. At være eller ikke være bedste veninder. Festen i lørdags var godt nok nederen. Drenge i klassen lavede igen med at spille Counter-Strike. Og tænker koldt på porno og fodbold. Hvad der gav med fodbold? Simon var fandme den værste. Han brugte hele aftenen på at glo på min røv. Der er da altså ikke noget der er værd at se på. Ligesom bare den løb. Ej, skal vi gå hjem? Ja. Husk at lægge specielt mærke til, eller lægge specielt vægt på, konsekvenserne for Danmark i den her periode. Ja, kom ind. Oh, 8. B. I dag har vi glæden af at kunne præsentere en ny dreng i klassen. Han hedder Kasper. Kasper, det her er 8. B. Og Kasper, du kan sætte dig lige her ved siden af Lærke. Åh, det er min mor. Jeg skal lige have din taske. Hvad læser du? Hamlet. Af Shakespeare. Jeg elsker citatet. Elsk alle, stol på få, gør noget ingen. Det må jeg også. Okay. Ja, Katrine? Jeg pjekkede i fredags, og jeg nægter at arbejde alene. Flot, Katrine. Flot. Ærligheden kommer man længst med. For det meste. Hvem skal arbejde sammen med? Vil det være... Kasper, kan du ikke arbejde sammen med Katrine så, fordi du er også ny i det her? Så kan I måske finde på noget sammen. Hej, jeg hedder Katrine. Hey, hvad skal vi lave? Skal vi ikke lave mode? Hvorfor ikke? Har du hørt, at John Galliano blev fyret fra de år, fordi han havde taget nedlandet til nogle jøde? Ej, seriøst? Jeg har lige købt et bælte, han har designet. Har du Dior-bælte? Jeg kan godt se på dig, at du har god stil. Hvad laver du? Undskyld. Ej, hvis det var et uheld, så er det okay. Spiller du tennis? Ja, 4 gange om ugen. Jeg spiller også selv. Jeg kan se, du spiller med Hitcatcher. Spiller du også med deres Sonic Pro-drenge? Ja, jeg synes, det er de bedste. Men vi kan da finde en dag, hvor vi kan træne sammen. Ja, det kunne da være super fedt. Ses. Hej. Jeg er så glad for mig og Kasper i gruppe sammen. Der var virkelig en gnist imellem os. Det var som, at han stukkede fingrene i en stikkontakt. Vi snakkede helt vildt godt sammen. Han interesserede sig også for Shakespeare. Han flyttede altså mest med mig. Jeg tror ikke rigtig, han gider at være kæreste med en som dig. Du er så selvglad og umoden. Og mig og Kasper har allerede en tennis-date. Jeg er det mindste pænere end en sportsidiot som dig. Hold nu op, piger. Det siger du bare, fordi du ikke har en chance. At være eller ikke være den, der vinder over sin oplæste veninder. Hej, Lærke. Hvad laver du her? Jeg er ude at gå en tur. Sig du også gennem til Kasper. Hej. Hej. Du er indenfor. Hej, Viola. Skal du ikke til træning? Det er som et værelse.
Jeg kan lige lave nogle popcorn. Men hvad laver I egentlig her? Kommer I for at ødelægge min date? Date? Jeg skulle også blive inviteret over. Hallo, han spurgte. Moi først, tror jeg nok. Pia, det er for en svært det her. Bliv så finde ud af, hvad han bedst kan lide. Held for ikke at spørge. Din idé, du spørger. Men hvis han ikke vælger mig, kan jeg så ikke være veninder med jer længere. Sådan tror jeg, vi alle sammen har det. Lærke har noget, hun gerne vil spørge dig om. Katrine! Hvad vil du gerne spørge om? Jo, altså vi tænkte sådan lidt på, altså sådan, hvem du måske bedst skulle lide. Du ved lige, hvem du helst i bukserne på? Jamen, vi er jo bare venner. Det var derfor, jeg inviterede alle sammen herovre. Og jo, så har jeg lavet en kæreste. Simpelthen bare kommer lige om lidt. Jeg havde helt glemt, at jeg skulle til træning. Jeg skulle faktisk med. Ses langt. Nå, så det er filmen. Ja. Jeg vil bare se den en anden gang. Men du kan også bare låne den. Nej, det er okay. Ses i morgen, Kasper. Ja. Hvad vil du gøre? Sand? Ja. Ja, ja vel. Ja. Hvorfor du sagde så dårligt? Ej, det skal jeg. Nej. Ja. Lærke, synes du ikke, at vi skal kidnappe hende den såkaldte kæreste? Du er seriøst for mærkelig. Nej. Hvorfor gemmer vi os egentlig? Shhh. Hey, gå indenfor. Ej. Det er at være eller ikke være single. At være bedste veninder.